Hey alle sammen, det er den Mandial her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på min kanal. Okay, baby, i dag sidder vi inde i Roblox og skal spille et spil, som hedder Der er ikke noget simulatorspil. Det lyder mega mærkeligt. Hvis du også synes, det lyder mega mærkeligt, og du måske også synes, videoen er underholdende under mig, så husk at give videoen et like, fordi så ved jeg, at du også kan lide den her type videoer. Du er også velkommen til at subscribe til kanalen med at trykke subscribe til Alien Gaming lige under videoen, og tryk på klokken, fordi så får du altså besked, når der kommer nye videoer lige her på kanalen. Oh yeah, baby. Okay, venner, det første, der møder os her, det er en fuldstændig hvid skærm. Så står der, fortælleren siger, goddag, Elias. Og så kan jeg sige enten hej, eller det er med mit skraldspil, det her. Men det er jo meget, altså, jeg ved ikke, om det er et skraldspil. Så jeg tror bare, jeg siger hej. Så siger han, så du vil gerne spille et spil, vil du ikke? Jo, det vil jeg kan sige ja, eller jeg kan sige, hvor er min Roblox-mand? Lige meget med min Roblox-mand, jeg vil helt vildt gerne spille et spil. Skal vi spille Ludo, eller hvad? Der er min, der er, prøv at se, venner, jeg er med. Alien er med, Alien står herinde, han er med. Okay. Der står, jeg starter med at give dig en karakter, som du kan spille med. Okay, så siger jeg bare, mange tak, nu er jeg helt vildt glad. Nu er jeg glad. Okay, nu kan jeg gå, og jeg kan hoppe. Kan vi lige prøve at se, kan jeg komme ud over her? Jeg er fanget inde i den her firkant, venner. Okay, så siger jeg, yeah, jeg er glad. Okay, nu siger han altså mange ting ham her. Hvis du nogensinde vil gå tilbage og prøve andre svar, så skal du trykke på map-ikonet. Okay, der kom et map-ikon heroppe, ikke? Og så kan jeg trykke på den, og så kan jeg gå tilbage i historien. Okay, så siger ham der, du bestemmer, hvad spillet skal være. Du kan gøre det lige til det, du vil, så længe det ikke er et simulatorspil. Okay, så vil jeg gerne have et stort Ludo-spil, tak. Jeg kan sige, at jeg vil lave den til en simulator alligevel. Så siger han, hvad? Jeg sagde nej. Okay, men så siger jeg, åh, kom nu, simulatorspil. Og han siger bare, nej! Nu siger jeg, ja. Okay, han har givet op. Han siger, okay, vi laver bare en simulator. Ja, yeah, simulatorspil. Hvad siger jeg med her? Vent et øjeblik. Så nu laver han en simulator til os. Han har næsten lavet en simulator til os. Jeg er vild med det. Skal vi gøre det, mand? No, han sagde nej, da han vil aldrig lave en. Og nu, jeg blev smidt ud af spillet, mand. Men kan ikke, vi må ikke lave en simulator, så bliver man smidt ud. God damn it. Okay, vi er inde igen. Og det vi gør nu vil vi gerne se, hvilke valgmuligheder har vi, som vi kan lave et spil. Han siger, vi kan lave en obby. Ja, vi laver en obby. Vi laver den vildeste obby. Okay. Så han siger, okay, vent lige et øjeblik. Han vil teleportere os hen til obby stedet. Okay. Sådan her. Alien bliver verdens bedste obby. Til obbyer. Yes, vi klarer den. Så spørger han, hvordan kunne du lide den? Så siger han, nej, jeg synes den var helt vildt skrald. Nu skal jeg, den var alt for nem. Jeg er alt for god til obbyer. Så nu laver han en rigtig pro obby til os. Det er en pro obby, okay. Skete ikke noget, det var ikke nogen så det der. Man kan kun klare den, hvis man er en pro, siger han. Så vi ved, at Alien Gaming er mega pro, fordi han klarer den her i første forsøg. Første forsøg. Ja, ja. Der er slet, altså, der er ikke noget med, at jeg er jo ikke død, kan man sige. Der er jo noget med, at man bare lige skal teste, om alting virker. Yes! Okay, så vi har klaret den her. Hvad siger han? Du kan se, den det sværeste Roblox op i game er okay. Han siger alt muligt. Vi kan se, det tog mig 15 minutter at lave den her. Okay. Ja, det er fint nok. Prøv at høre her. Jeg vil gerne have en ny ting. Wow, han snakker meget. Nu trykker jeg altså på den her. Vi har klaret op i delen. Okay. Så vi vil gerne have Tycoon-delen nu. Så trykker vi start igen. Okay. Så vil vi gerne have nogle. Jeg gider ikke lave en obby. Jeg vil gerne have en tycoon. Ja, yeah, vi skal have en tycoon. Han laver en tycoon til os. Skal vi have en væg tycoon eller en path tycoon? Vi skal have en path tycoon. Jeg aner ikke, hvad det er. Nu prøver vi lige at se den, ikke? Okay, så vi har lavet dem her. Ja. Yeah. Jeg ved ikke. Hvorfor står det her stadig? Prøv, der står en. Han snakker med til at lave den her. Har jeg to spil kørende på en gang, eller hvad? Hvor mange monetas har jeg? Jeg har ikke fået nok monetas endnu til at lave den sidste hernede. Yes, jeg har nu 250. Jeg har faktisk mere end 250. Har vi gjort det?
Han spørger, om den var kedelig. Den var da mega kedelig, mand. Jeg hader den. Du er mega skrald til at lave tycoons. Han hader tycoons. Hvorfor har du så lavet tycoon? Hvad sker der for den her udvikler, mand? Så hader han bare alle tycoons. Men altså, du kan da bare lave en god tycoon. I stedet for at lave en skrald tycoon. Jamen altså. Han skulle have nogle smæk med en mukken vaniljegifle, ham her. Kan vi få... Han skal have smæk med en mukken vaniljegifle. Jeg finder mig ikke i det. Giv et like, hvis jeg synes, at han skal have smæk med en mukken vaniljegifle, fordi han hader tycoons. God damn it. Nu skal vi altså få ham til at lave noget nyt til os. Han hader tycoons. Han hader oppier. Hvad kan vi mere? Hvad hader han mere? Story game. Ja, yeah, lad os få en god historie, mand. Hvad er det for en historie? Er det en historie, hvor han bare fortæller, hvorfor han hader Roblox eller hvad? Kom nu, lav en historie. Du skal lave et stort spil til os. Hvad med campingspil? Okay. Du er arresteret. Nej. Så skriver han, ha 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 ha. Og så er han meget ked af dig i fængsel. What? Er det dit bud på en historie? Spørg han, var det ikke godt? Ja, jeg synes lige, du skal lave en bedre historie. Kan du ikke det? Det var virkelig skrald, det der. Okay. Ham her. Jeg røver en bank. Okay. Så går han ud. Bank den vej. Han er der næsten. Guld! Han har fundet guld, venner! Han har fundet guld! Okay, hvad så? Nu er han rig. Åh. Hvordan fandt du mig? Så er der politimand. Okay, hvad siger politimanden så? Åh, nu skal du i fængsel. Nej! Og det var så her, vi så den sidst. Så han bare, ha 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 ha. Hvad sker der, mand? Det var verdens mest skrald historie. Kan jeg fortælle dig, det var den mest skrald historie, jeg nogensinde har spillet? Okay, han hader den også selv. Åh nej, nu fortæller han, hvorfor han hader historiespil. Ham her, han hader jo alting. Sig mig, kan du ikke lide noget, eller hvad? Jesus Christ, mand. Seriøst. Kan vi ikke? Han skal virkelig, virkelig have et smæk i hovedet med en mungen vaniljegifle, ham her udvikler. Han hader jo alting. Han hader alting. Okay, så det er det, vi har klaret indtil videre. Han vil ikke lave simulatorspil til os. Han hader oppier, han hader tycoons, han hader story games. Så er der en, der hedder nothing, og en, der hedder end. Okay, vi skal finde ud af, hvad er det, hvis han ikke vil lave et spil? Hvad er det så? Lad os prøve at se. Something else, tak. Vi gider ikke, heller ikke en tycoon, dem havde du også, og et story game havde du også. Okay, så han kan bare overraske os. Vi kan også sige, vi skal ikke lave noget. Okay, lad være med at lave noget. Bliver vi smidt ud af spillet, eller hvad? 3 år senere. Vi er stadig herinde. Nothing ending. Der sker ikke noget. Okay, det er det bedste, han har lavet indtil videre. Det er faktisk meget godt, det må man sige. Sådan. Så mangler vi kun end her. Så siger han, hvis du prøver at finde meningen med spillet. Okay. Hvad er han gang i? Han snakker om alt muligt. Kan jeg trykke på de her, eller hvad? Jeg kan ikke trykke på noget af det. Hvad sker der, mand? Kan jeg komme uden for de her vægge, eller hvad? Nope. Wow, det er det mest mærkelige spil nogensinde. Jeg tror lige, jeg leave a game og prøve at join det igen for at se, om vi kan et eller andet. Eller kan vi det? Det kan godt være, at det her bare er enden på spillet. Men for god ordens skyld, så prøver jeg altså lige at se, om der er en anden ende, slutning end det her. Så det vi kan her, vi kan trykke på end. Den har vi ikke prøvet før. Ellers, vi trykker lige start en gang, ikke? Fordi der var noget med, at han kunne overraske os. Skal vi lige prøve at se? Something else. Something else. Something else! Okay, du kan lave lige præcis, hvad du vil. Hvad er hans favorit i det her? Hvad laver han så? Okay, lad os starte spillet. Startede han det lige forfra? Du startede det forfra! What? Jeg føler med, at man vil snyde i det her spil. Hvad er så trykker end her? Nu skal vi lige se. Er der en anden slutning, end det vi så sidste gang? Det er bare slutningen. Oh my god. Men venner, hvis I også synes, det her var det mest mærkelige spil nogensinde, så giv videoen en like og skriv Alien. Det var mega mærkeligt spil, det der. Hvad sker der for det? Og så kan det være, at vi spiller et andet mega mærkeligt spil lige her på kanalen. Oh yes, vi ses, venner. Hey, hey.